Hej og velkommen til denne video. I dag vil jeg gerne brænde en popcorn, fordi jeg er rigtig mærkelig. Og jeg kan godt lide at brænde ting. Jeg har en lighter her. Men ja, nu har jeg glemt at tage blitz til, så det skal jeg gøre. Men ja, jeg har en lighter her. Og et stykke papir, og ja, I kommer til at se, hvordan det foregår. Så vi ses bare derude. Farvel. Eller, vi ses. Nu er jeg udenfor, og ja, her er sådan en skål. Eller, nej, ikke en skål. Ja, jeg ved godt, det er rigtig mørkt, som I kan se. Man kan næsten ikke se noget, men... Ja, her er skålen, eller hvorfor siger jeg skålen? Ja, den her fod, der var i biografen i går, tror jeg det var. Ja, det var i går, men nu starter det hele. Så nu tager jeg, jeg sætter min telefon her. Så skal vi se her. For nu sidder jeg lige ind og mit sprøjt ned. Jeg sætter lige ind til det, og så... Sådan. Det var egentlig det. Det er meget mærkeligt, det her. Det ser flot ud, men der kommer æske op. Oh shit. Det var en glød, der var ved at ramme telefonen. Men... Wow. Man kan se popcornene. I kan nok ikke se det så godt, men det der sorte lort, der ligger nede i, det er popcorn. Nu er det jo enormt. Prøv at kigge. Shit, nej. Shit. Fuck, man. Det var tæt på. Jeg sparkede til den, fordi det var så meget ild. Så. Og så røg min sko, eller det er min mors træsko. Holy shit, der er varmt herinde i. Det var tæt på, den brændte. Men. Sådan. Nu er det næsten helt stoppet. Ja. Det var det. Jeg kan ikke ramme. Stop nu. Holy shit. Det var mega lang. Det var en mega lang tid lige før. Men... Ja, nu er det sådan set stoppet næsten. Prøv at se resultatet. Jeg prøver lige at lugte til det. Ej, det lugter af grillmad. Mærkeligt. Det er helt sort. Prøv at kigge. Så har vi den her.
Men ja. Det var alt i den her video. Jeg håber, I kunne lide den, også selvom det var meget mærkeligt og kedeligt. Men ja, det var alt. Farvel.